Nu er der snart gået en uge, og jeg skal snart vejes igen. Og jeg er meget spændt på at se, om det har virket, det her. Den her kur ser jeg faktisk ikke selv som en kur. Jeg har ikke på noget tidspunkt været sulten. Jeg synes, den er realistisk, og den tager hensyn. Hvorimod andre slankekurer, kan jeg i hvert fald huske, når jeg husker tilbage, der har jeg stået og rystet om aftenen, fordi jeg bare har været sulten lige efter, jeg har fået det sidste, jeg måtte få. Har du nogen fornemmelse af, om de naturprodukter fra Spunk Jensen har hjulpet dig i det her forløb? Ja, det mærkede jeg hurtigt, fordi når jeg tog dem, når jeg kunne begynde at mærke sult, så hvis jeg så har gået lige en halv time, så spiser jeg. Det har i hvert fald en eller anden form for effekt i forhold til sult. Ja, hvad gør du for at huske at tage pillerne? For det første er jeg til at stå fremme, lige ved siden af køleskabet. Så hver gang jeg skal i gang med at lave maden, så bliver jeg mindet om, at jeg også lige skal huske at tage dem, før jeg spiser. Så det har været den måde, jeg har husket det på. Og så efter et par dage, så bliver det bare en vane. Hvad med motion, eller? Det havde jeg lidt svært ved lige den første uge med at komme afsted, fordi det var så lang tid siden. Men siden sidst, der har jeg da været deroppe 3 gange. Jamen, så synes jeg, vi skal veje dig. Hvad tror du selv, du har tabt? 3,5 kilo. Hvis jeg hopper op på vægten og har tabt 0 kilo, så tager jeg hjem, og så spiser jeg en stor kage. Sidste gang sagde vægten 59,3. 56 kilo. Jeg synes, det er rigtig flot. Og jeg er sikker på, at du har tabt de sidste kilo, når vi mødes igen om en uge. Ikke? Det er smadret flot, Erla.